Så godt. Ja, så var godt, men også sådan, jeg er lidt spændt og godt mærke det der med, at det er tidligt og det er spændende. Thomas, hvorfor sidder der børn inde i bilen? Jeg tager børnene med. Det har du da ikke fortalt om børnene skulle med? Jeg har Vilhelm og Smilla og så deres veninde Augusta med. Skal de i børnehave? Ja, de skal stå på ski. Så skal jeg stå og halse efter nogle børn, eller hvad? Nej, men du er voksen, du lærer det jo hurtigt, altså. Ja. Ja, okay. Jamen, jeg tror bare, det var sådan en drengetur, altså, hvor vi skulle ud og drikke, eller have på gevesen og sådan noget, og så tænkte jeg, der kan man... Ja, på afterski, men der kan vi bare tage børnene med. Okay. Hvad hedder det? Jeg har prøvet skistøvlerne også. Ja, hvordan er de? De strammer rigtig meget, synes jeg, men der tænker jeg bare, at de kommer til at udvide sig. Det er sådan lidt ærgerligt, du siger det nu, synes jeg. Yeah. Ja. Det tror jeg ikke. Jamen, det kan du ikke. Du kan ikke stå på ski i Alperne en uge med i hård plads, der ikke passer. Altså, hvis du har ondt i tæerne, så må vi få det lavet nu. Kan man? Hop ind. Nej, vi hopper ind, og så kører vi op til Frank. Godmorgen, børn. Jeg hedder Jonas. Du kan se, at den er lidt længere, hvad hedder det, lange med en tog, ikke? Lige præcis. Men vi skal bare have underbygget din fod, så den bliver holdt lidt op. Altså, din lille tog, den går lidt ind under ringetogen. Ja, det er fordi, jeg har gået meget med spidsesko. Varmer man dem op, eller...? Ja, solen her bliver varmet op, og så er der noget plastik og noget lim, der smelter sammen. Du skal jo ikke have sådan en blød støvle, bare fordi at du ikke har stået på ski før. Du skal stadig kunne have kontakt med skiene og få overført noget kraft ned i skiene. Jeg har aldrig prøvet at stå på ski. Det er en first timer i en alder af 40 år. Så går turen ellers mod... Så er vi... Tyskland. Så nåede vi så langt. Jettebra. Lane number 5. Det er sgu prinsesse Benedikte, du. Ja. Det er længe siden, jeg har været med den. Jeg overhaler dig, Ville! Hvad så, Jonas? Er du klar? Ja, det er jeg. Jeg synes, jeg er lidt træt og sådan noget, men jeg glæder mig sgu også til at komme i gang. Så kom i gang? Ja. Der kommer en skilærer om 2 sekunder, om 3 timer. Ja. Så kan du stå på de blå pister. Tror du det? Ja, og så kan vi sagtens køre op på Moservirt og få en øl til afterski. Okay. Ja, det hvad tror gør jeg man så, når man har, hvad det hedder, fået den øl? Når man skal ned igen? Ja, så kører man ned. Først er der jo ski, ja. Og så efter, så hedder det afterski. Okay. Det er egentlig meget simpelt. På Moservirt, eller hvad det hedder? Moservirt. Der har vi Jonas. Han står i plov. Han laver nogle begyndersving, og så kører han foran børnene. Ja, det ser mega. Og det går jo meget, meget fint. Ja. Hej Jonas. Hej Jonas. Hej Jonas. Jonas, han er skiinstruktør for den danske skiskole. Og det er ham, der skal lære dig at stå på ski. Du skal tænke på, at jeg er skuespiller af profession, så jeg har jo... altså, det fag, jeg er i, det gør jo, at jeg er nødsaget til at skulle lære rigtig mange ting. Jeg har for eksempel lært at ride på noget tidspunkt på noget film jeg lavede i Hollywood. Ja, og jeg har også lært at råbe på rigtig højt. Så skal du nok lære at stå på ski. Ja. Det skal vi nok finde ud af. Ja, og synge. Vi kører lige hen på børnebakken hen til slæbe. Der er ikke en voksen børnebak? Nej. Okay. Det er sammen med alle børnene. Oh, ja. Jeg tror ikke, Thomas han regner med. Jeg regnede ikke selv med i hvert fald, at jeg ville kunne mærke det så hurtigt. Det er et run, så er vi klar til liften, jo. Ja, det er fedt. Det er voldsomt. Det tror jeg sgu ikke, Thomas han regner med. Der er talent. Der er talent, Jonas. Det gik rigtig godt. Okay. Og du faldt ikke? Ærlighed, Jonas. Ja, ej. Men du faldt ikke?
Har du overhovedet faldet? Lidt. Altså, jeg var ikke helt nede. Jeg faldt 10 gange. Du må studere en omgang. Det skal jeg nok. Og det er på film. Men kan du lægge ud, for jeg har ikke nogen penge med? Fedt. Skal vi gå på motorcykel? Det synes jeg, vi skal prøve det. Jonas, jeg har forberedt en lille overraskelse til dig. Ja. Fordi nu er vi jo i Tirol. Og når man er i Tirol, så skal man også drikke det, de drikker i Tirol. Der er varme hindbær med kold snaps. Mm. Heise Witwe, som er varm vin med flødeskum. Og så er der selvfølgelig opsler med pære. Det kalder man for en Williams. Okay. Og vi starter med den varme. Det er en Irish Coffee-agtigt, ikke? Men det er sådan den østrigske model. Mm. Skål. Tak for en god dag. Tak for en god dag. Okay. Danke schön. Danke schön. Mm. Ah. Danke. Den var stærk, synes jeg. Skål. Så skal vi have den der hindbær. Ja. Med opsler. Ja. Altså, det er jo ikke fordi, de smager godt. Det er meget mærkeligt, ikke? Mm. Jo. Så er der den her. Det er jo så opsler med... med pære. Og det er godt med frugt, når man har stået på ski en hel dag. Altså, den her Williams, synes jeg jo, er det bedste. Ja. Det kan jeg godt lide. Det er den med pære. Så vi er enige? Ja, vi er meget enige. Jeg tror, det hedder... Altså, den, det er en vinder, den her. Williams den vinder. Det skal jeg kræfte, så vi kan høre det ondt ord for. Ja, det skal jeg godt høre ondt ord for. Skål. Skål. Hvordan er Jonas' niveau efter en dag? Han er meget langt fremme i forhold til andre, synes jeg. Han prøver tingene af selv. Gå på mod. Jeg skal også tilbage i sådan en følelse af, at jeg faktisk har fat i den rigtige ende. Altså i går, der vil jeg sige, der var jeg rigtig, rigtig glad for at ligesom opdage, om det kan jeg godt finde ud af. Og så kom der selvfølgelig en bølge af, hvor jeg havde nogle styrt og sådan noget på grund af mange mennesker og nogle pukler, som jeg aldrig har prøvet før. Og man vågner op stiv hver morgen. Men så gør man noget ved det, ja. Når flagstangen står, som man siger. Det danske, med det danske flag på. Men vi skal have ned af frokost. Ja, vi skal. Ja. Vi skal have frokost. Vi skal være der lige om lidt. Og jeg kunne godt tænke mig at vise dig en rigtig østrigsk restaurant. Hvor det er totalt indbegrebet af Østrig, og vi skal have noget østrigsk mad. Lækker. Er du med på den? Ja. Fedt. Fedt. Univar. Jeg har bestilt noget meget, meget, meget østrisk frokost til os. Vi skal have leberknödelsuppe. Hvad er det? Det er det er vand, der er kogt med bouillonterning. Og så har man lagt en kæmpe kødbolle ned i. Det lyder lækkert. Det lyder lækkert, ikke? Jo. Det er de tosset med hernede i Østrig. Leberknödelsuppe. Oha. Det er simpelthen suppe med boller i. Der er lidt fedt i, ikke? Jo, det kan man se. Det er simpelthen fedt. Små fedt knuder. Hvad smager den godt? Det er jo så lever, kan jeg jo så fortælle dig. Er det det? Det er en lever kødbolle. Den havde jeg ikke lige regnet med. Det smager som af lever på steg. Det er lever på stegsbolle. Nu blev den sgu lidt harsk i smagen. Det smager simpelthen af kompakt lever på steg. Prøv at se, der er også en ordentlig fedtklump lige der. Kan du se? Det er smeltet fedt, der ligger og smelter. Er det ikke et affaldsprodukt svinelever? Det er der ikke nogen, der spiser. Vøsle pommes. Og den tager vi så. Ja, bare kom med den. Ja. Ja. Danke schön. Det står dansk. Jeg vil hellere have en pølse. Kom med den, Peter. Mm, kom mit dir.
Du er begyndt at parallelstille skiene og begyndt at kunne få en fornemmelse af at kunne køre dem runde og køre dem rundt. Det ser rigtig godt ud. Jeg tænker, at du står lidt tilbage i bagvægt, og så bliver lidt usikker og bliver ja. Jeg tænker, hvis du får armene, i stedet for at de hænger hernede, ja. Så hvis du får armene lidt længere frem, så er der mere kontrol. Så er der mere kontrol. Okay, jeg prøver. Og så prøver du bare at komme kørende efter mig igen. Jeg tænker, vi laver en lille øvelse, ja. Hvor vi tager staven i hænderne sådan her, ja. Og så kører, når vi kører med den, så når vi kører ned sådan her, så kører vi med dem herude. Vi kører bare derned af, Jonas. Ja, ja, det er perfekt. Det kører for dig. Jonas Schmidt har været på skiskole hele dagen, og nu synes jeg ærligt talt, han har fortjent en lille præmie. Den vil jeg køre ned og give ham. Går vi lige ind på 37'eren. Hyggeligt. Ja. Der har de en lille sjov... En lille sjov ting. Guten Abend. Guten Tag. Okay, Jonas. Ja. Efter sådan en dag udenfor, du ved, ikke? Jo. Så det var rart lige at få varme. Så jeg tænkte på, at vi skulle have en meget østrisk specialitet. Ja. Ja. Ray? Something to warm you up. Ja. That could be nice. Ja. Han er fra Skotland. Ja, han er ikke fra Østrig. Han er ikke rigtig Østrig. Men dem er der mange af englænder og skotter og sådan noget, der bor her. Så er det? Ja, de kalder det så Stanton. Sankt Danton. Ja, det hedder det. Ligesom jeg ville kalde det Sankt Hans Torv. Kender du Struer? Ja, det gør jeg. Struer er meget, meget stærkt. Det er meget, meget stærkt. Det er fra 80, Østen. Det er 80%. Og den er så... This is 80%. You've got it. Alright. And you just bought him up or what? Good. Ah, fuck! Okay. Det er meget varmt. Meget, meget stærkt. Det er en god dag, Jonas. Ja. Jeg synes godt, det er en rigtig god dag. Det er en god dag. Ja. Skal vi ikke sove i middags? Ja, jeg er fandme også træt. Skal jeg være ærlig, Jonas, så er jeg jo faktisk ret overrasket over, hvor god du er blevet beskidt. Tak. På så kort tid. Mm. Forstår du stadig ikke? Og nu har du mødt det østriske barkort. Ja. Og nu spiser vi østrisk mad. Smager mega godt. Og du er blevet rimelig god beskidt. Og ved du hvad? Det er fedt. Fordi du får en kvindelig skilærer. Og hun hedder Julie. Hvad hedder hun? Julie. Julie? Ja, ja. Hun er dansker. Nu skal lære dig at stå på ski i Italien i morgen. Det bliver noget andet end Jonas. Og hun er smuk. Jonas har været rigtig god, synes jeg. Jonas er rigtig god. Ja. Jonas er en fin fyr, flot fyr, alt muligt, og han er god. Ja. Men Julie fra Italien, altså hun er jo fra Danmark, men altså hun er Italien. Ja. Hun er multibene. Jonas, det her, det er jo, vi har taget Julie med. Ja, den nye Jonas. Det er den nye Jonas. Ja. Og Julie, hun er jo skilærer i den danske skiskole. Ja. Og det er hende, der har ansvaret for dig i dag. Ja, det er jeg glad for. Ja. Jeg er lidt nervøs i dag. Og lidt træt. Det skal du ikke være. Hvorfor går vi i stå nu, for eksempel? Er det noget, der sker? Det er sådan en sikkerhedsmæssig årsag. Har I set den film, hvor der er nogen, der ender op i sådan en gondol, hvor den stopper, og så er de der om natten? Og så bliver det nødt til at hoppe ned, og så bliver det spist af ulve. Den har jeg heller Det er også dobbelt uheldigt, ikke? Jo, så bliver de simpelthen spist. Så hvis man var blevet, så var man frosset ihjel, og, og hvis man hopper ned, bliver man spist af ulve. Der er en, han brækker benet og ligger dernede og lider, og de andre kan se, sidder ovenfra og ser, om de bliver spist af ulve. Men så hopper de vel ikke ned? Ja, jeg kan faktisk ikke huske det. Eller spiser de hinanden, fordi de bliver sultne. Jeg kan ikke helt huske det. Det er meget uhyggeligt. Det er en meget berømt film. Nej, jeg tror, den hedder The Lift. Hvad skal du gøre i dag med Jonas? Skal du lige se om anden først, eller hvad? Ja, altså, jeg havde tænkt, at jeg lige skulle sætte og køre lidt på ski. Ja. Og
så tager vi til bare derfra. Fedt. Får dig til at føle noget, der er noget tryggere, og til at kan køre måske med lidt samlet, mere samlet ski. Og er det stadigvæk 12-fedt område? Ja. Okay. Det er det. Og er der noget at spare? Det skal jeg love dig for. Hvis du har alle de dårlige vaner, så er der masser at spare. Jeg er også lidt tømmermænd. Ja. Fra Østrig. Fra Østrig, ja. Nå, Julie, skal vi gønne at få noget frokost? Det skal vi. Jonas, jeg synes, at jeg tager lige dem her. Hvorfor? Fordi når vi skal videre herfra, så... Så må jeg ikke. Jeg synes bare, jeg bruger ret meget. Ja, det synes du sikkert. Altså, det bliver nemt sådan lidt en falsk tryghed nogle gange. Som jeg plejer at sige til børnene. Stave, det er for voksne mennesker, der ikke selv kan finde ud af at holde balancen. Nå. Så nu skal vi lære at køre på ski med fødderne. Shit. Og det mener du godt, jeg kan? Ja. Nu bliver jeg nervøs igen. Og jeg ikke har dem. Det skal du ikke være. Nå, tak. Kan man så bare sige det? Det altså, ved jeg ikke. Jeg er også nervøs. Jeg er også nervøs, Julie. Åh, det skal du heller ikke være. Åh, sådan. Dejligt. Skal vi gå ned og få noget italiensk mad? Jeg føler mig allerede handicappet. Here goes nothing, som man siger. Oh shit. Ej, må jeg ikke få de stave? Jeg bliver så utryg, altså. Oh fuck. Det er for stejlt for mig, det her. Fuck, det er for stejlt. Jeg kan ikke dreje her. Lort, mand. Helt forrykt, altså. Det her, det er slet ikke mig. Ja, det var en rød løjpe på tredje dagen. Jeg vil godt lige undskylde og sige også til Danmark, at jeg sagde, at jeg ville hjem. Og var ked af det og sådan noget, men nu går det bedre, nu vi skal have lidt mad og sådan noget. Det er jo også, det er jo selvforskyldt, men rød løjpe, det er nok for svært for mig. Ja. Altså nu. Så hvis vi kan gå ned på en lille børnebakke, som er helt, helt flad, det så tror jeg bliver glad igen. Os to. Ja. Forza Italia. Skål. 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 Forza Italia. Skål. Tak, Julie. Dejligt at møde dig. Selv tak. Dejligt, du er en pige. Jeg elsker det italienske køkken. Jeg elsker det simpelthen. Jeg er tosset med pasta. Der var den. Oh. Hey, brava. Bravo. Pølsegallien. Hola, que tal? Det er godt. Ej, det smager godt. Kommer folk langvejs fra til Avignon for at købe det her? Rigtigt. Det smager jo herregodt. Jeg kan meget italiensk. Det har jeg lært på grund af, at jeg godt kan lide pasta. Og Ennio Morricone og Sergio Leone. Skål, skål. Julie. Vi plejer jo gerne at kysse, når vi skåler. Prøv at kysse mig her. Hvor? Her. Jamen, jeg kan ikke nå dig for mine briller. Så laver man den der. Scusi! Molto bene! Woo! Grazie! Danmark! Har du ret stærke lår, har du ikke? Ba-da-da-da! Grazie mille. Grazie mille. Det ser altså godt ud. Det er pizzaccheri. Det er pasta. Med noget kartoffel, og noget kål, og noget smeltet ost. Det er lidt til maven. Ja, det må man sige. Det er fantastisk. Så skal vi jo faktisk sige salute. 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 Det er ret vildt at sidde oppe på et bjerg og spise pasta og drikke rødvin. I t-shirt. Det er... Den har du ikke lige regnet med hjemmefra. Nej. Jeg er helt okay nu oven på den røde løjpe der. Ja, det er godt. Nede på børnebakken, og så, yes. Så finder jeg mig selv igen. Jeg arbejdede for Toyota en gang. Men det er til frelse kunder. Kan du huske dem? Død ved kølle! Ja. Den kan jeg godt huske. Det er også lavet. Har du set Indiana Jones? Ja, er det også dig? Nej, men... Buongiorno! Så er vi på Café Allegra i Livigno. Ja, i Italien. I Italien, og nu skal vi altså lave en top 3 over de bedste italienske afterski drinks. Ja. Og nu kommer Markus lige med en grappa her. Ja, det grappa er. Grappa, det er jo bare en snaps. Buongiorno. Buongiorno. Så har vi en lokal specialitet her for området. Den hedder Caneta. Buongiorno. Det er sådan lidt opvasket sulfo. Og så har vi tredje her, det er limoncella.
Den er god. Det er en vinder. Det er en vinder. Det er vinderen, ikke? Ja. Limoncella nummer 1. Ja. Og Caneta. Caneta nummer 2. Er vi enige om det? Ja. Caneta nummer 2. Ja. Og Grappa nummer 3. Ja, chok. Jamen, så har vi kun én ting at sige, og det er Arrivederci! Au, for sat! Jeg har haft en god aften. Jeg er rimelig træt i dag. Nej! Jo! Ke bom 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 bom. Buongiorno. Det har været så fedt. Hold kæft, hvor jeg er glad for, at vi kom her nu. Ja. Og det er en kæmpe forskel, ja. Og jeg har ligesom også fundet roen igen, og så fedt. Det var dejligt. Det var godt. Du har også gjort det godt. Tak. Det synes jeg. Og I har også gjort det godt. Et telefonnummer? Ja. Så er vi simpelthen kommet til Schweiz. Nu er vi i Schweiz. Men nu skal vi jo altså til en by, som hedder St. Moritz. St. Moritz. St. Moritz. Ja. Som er en af de mest eksklusive skibyer i verden. Okay. Om vildt. Det er et dyrt sted. Det er et hundedyrt sted. Ups! Hvad hold ses op, hvor er det flot, det der. Er det ikke flot? Jo. Så er vi i St. Moritz i Schweiz. Så er det hvidt. Har flot, hvad? Helt vildt. Vi skal op og have lidt mad. Ja. På baren. Det er dejligt. Og måske også lidt at drikke. Og stå lidt på ski. Skal vi drikke? Ja, det tænkte jeg, vi skulle. Okay. Super. Jeg tænker lidt, hvad tror du, de drikker i St. Moritz? Champagne. Champagne, ikke? Ja. Det tænker jeg også. Det tror jeg, de drikker rigtig meget champagne. Mindre kan vel ikke gøre det? Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Er I sultne? Ja. Er det så ikke heldigt, at jeg har bestilt hotdogs? Oh, det er dejligt. Det har jeg faktisk ikke fået rigtig længe. Og så har jeg bestilt noget at drikke til os. Hvad har du bestilt? Jeg har bestilt champagne. Champagne og hotdogs? Champagne og hotdogs. Det synes jeg lyder meget godt. Lige St. Moritz. Ja, det er fint. Nu skal det være rigtig fint. Der skal man have champagne. Skønt. Er I gode på ski? Ja. Er jeg blevet bedre, synes I? Nej. Meget. Tak, Augusta. Jeg synes også, du er blevet god. Mange tak. Jeg synes også, du er blevet god. Jeg synes også, at da vi kom her til St. Moritz, så blev du rigtig god. Ja. På ingen tid. Ja. Det er godt. Vielen Dank. Servus. Servus. Skål. Skål. Skål, børn. I får også lidt at drikke om lidt. Ah, det er kristal. På det? Ja. Kan jeg smage? Det er det eneste, jeg drikker. Skål. Grus godt. Grus godt.
så i aften, så er vi i Val d'Isoire. Det er fedt. Det er sjovt. Ja. Så når vi vågner i morgen tidligt, så kører vi måske i Val d'Isoire. Det er så fedt. Det var fedt at være i St. Moritz. Det var det. Velkommen til de tre dale. Og det her, det er en af dem. Det er Val d'Isoire, det, ja. det er en af dem. Val d'Isoire, det betyder ikke tre, hva'? Val d'Isoire. Ja. Nej, det gør det ikke. Det er en af dem. Det er så er der Val d'Isoire, Val d'Isère. Nej, Val d'Isoire. Val d'Isoire. Méribel. Méribel. Og Courchevel. Og Courchevel. Ja. Men du lærer noget hver dag? Ja, ja. Vi er i Val d'Isoire. Ja, og det er i Frankrig. Det er Frankrig. Det er et af de højeste skisportssteder i Europa. Ja, og det er i Frankrig. Og det er i Frankrig. Og det er blevet valgt til verdens bedste skiresort i 2013 og Europas bedste i 2014. Okay. Så det går meget godt. Det kan nærmest ikke blive bedre. Det så er rimelig godt. Jeg ved, du er lidt øm i din krop. Ja. Så vi starter med at køre en tur rundt på isbanen i Val d'Isoire. Og så senere lapdance. Det ved man ikke. Alle andre biler kører med pigdæk. Ja. Det behøver vi ikke. Alright. For vi har en quattro. Og så har jeg en masse overraskelser til dig i løbet af dagen. Det lyder dejligt. Gider ikke afsløre. Det lyder dejligt. Ja, tak, Thomas. Det var så lidt. Er du klar? Yes. Fedt, mand. Hvem? Jeg kører så, eller? Jeg kører. Okay. Det tror jeg er bedst. Ja. Så er vi kommet op på toppen, yes. Og nu skal vi bare ned i en hulesfart. Ikke for hurtigt, men heller ikke for langsomt. Vi skal hygge os, vi skal have det sjovt. Fedt. Men det bliver uden stave den her gang. Dem har vi ikke brug for. Kom, Smilla. Må jeg ikke bede om dit stave? Nej, og jeg kan heller ikke køre uden stave. Jo, du kan. Nej, det er mere fordi, det sidste gang, det skete, det var også, da jeg kom op i højderne. Okay. Og der gik det vildt dårligt. Man kommer op i højderne, men ved du hvad? Skiløb, det er balance. Ja. Ja. Og vi skal lære at holde balancen. Jo bedre vi er til det, jo bedre vi er til at køre på ski. Alright. Vil du gerne være god til at køre på ski? Smiler. Og der er ikke stejl, vel? Overhovedet ikke. Okay. Ligesom vi før. Okay. Vi kommer ikke til at køre noget vildt, men det vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer til at spille basketball. Og så skudder vi lige en masse point og laver nogle hoops. Ikke? Er du god til basket? Nej. Har I stået på skøjter eller rulleskøjter? Nej. Det er Val d'Isoire. Det der med at stå uden stave, det synes jeg er lidt, der mister jeg lidt min sikkerhed. Og jeg kan godt se, at det er en falsk sikkerhed. Men oppe i hjernen, der synes man jo, når jeg nu er begyndt med det, så tror man, jeg tror helt klart, at jeg bruger dem til at styre med. Ja, det er meget mærkeligt. Det lærer man på et senere tidspunkt. Så er vi kommet op på toppen, og nu skal vi lige se, hvor dygtig I er til at stå på ski. Så når jeg kører først, så stiller jeg mig ned for enden. Når jeg så kommer derned, så vinker jeg. Og så kommer Smilla ned som den første. Godt kørt, Smilla. Nu skal du vinke, så den næste kommer ned. Rigtig fint. Og de kan se os? Ja. Godt kørt, Augusta. Godt kørt, Willum. Ej, hvor er det flot. Rigtig flot, Jonas. God stil. Rigtig, rigtig fint. High five. Woo!
lytter du med Lovis? Ja, det synes jeg godt, man kan sige. Det var en god landing. Det har været rigtig, rigtig dejligt. Og også, at jeg starter rigtig meget af. Det synes jeg har været dejligt. Og nu ligger vi på Altafura, som er det fedeste hotel i Valtorans. Og bare dangerer den i Spanien. 5 stjerner, vil jeg sige. Ja. Og det kan være, at vi skal ud så på Hentholm nu. Ja. Man kan sagtens klare sig i Alperne uden at stå på ski. Ja, det kan man godt. Nå Jonas, kan du mærke, at luften er tynd? Ja, det kan jeg, og mine læber de er også ved at blive rigtig, rigtig tørre faktisk. Vi er oppe i 2700 meters højde. Ja, det er næsten 3 km. Ja, det er det, så det tager altså noget tid at koge det. Og det kan man godt mærke. Ja, her vil det tage lang tid at koge det. Ja, 10 minutter. Ja. Blødkogt. Ja, blødkogt. Ja. Men vi skal jo mødes med Steffen fra Nordlander. Ja. Og hvorfor? Det har jeg ingen idé om. Nej, men der er noget med, han vil vise os et eller andet. Han vil vise os noget? Ja. Der har vi ham sgu. Hej. Dag, hej Steffen. Det er Steffen her. Det er Steffen. Hej. Hvor gammel er du? Thomas. Jeg er 27. 27? Ja. Alright. Så er du yngre end jeg er jo. Lidt yngre. Ja, det bliver, fordi jeg tænker sådan meget på, hvor meget man, hvor hurtigt man kan lære at blive god, og jeg er 40, så jeg har sådan lidt. Ja, vi kan sagtens lære. Okay. Masser af folk hernede, der er meget ældre end du. Fedt. Men hvad hedder det? Hvad er det, vi skal? Vi skal op og se den her snowpark, der ligger her i Val Thorens. Okay. Det er Val Thorens, og det er et kæmpe stort skisportssted. Ja. Så der er rigtig mange af verdens bedste folk, der kommer her for at træne. Ja. Inklusive danskere. Altså danskere fra Danmark? Danskere fra Danmark. Fra moderlandet? Fra født og opvokset. Ja. Som er gode, rigtig gode. Som er rigtig gode til at stå på ski. Vi skal derover. Sejt! Vi skal faktisk lige ned her. Og det er en blå løjpe, den kan jeg godt klare. Det er en blå løjpe. Ja. Ikke så mange fugler. Nej. Vil du køre først, Jonas? Nej, jeg vil gerne køre. Skal jeg køre først? Ja, det synes jeg. Okay. Jeg ved, at vi skal møde en, der er god til at stå på ski. Ja. Rasmus her. Ja. Hej Rasmus. Hej Rasmus. Jonas. Velkommen til. Tak. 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 Og hej Steffen. Hvis I har lyst, så må I komme med ned og kigge lidt. Det vil vi gerne. Jeg er i gang med at køre på de største hopper nede. Okay. De sorte. Hvor høje er de? Og lige i øjeblikket er de måske en halvanden meter eller sådan noget, men så skal man hoppe en små 18 meter henad måske. Mellem hoppene. Vi skal ned og se det, det er meget nemmere at forklare sig i hvert fald. Le rabouche de la dermophile. Son expert pro très difficile. Det betyder, at den er lige efter den grønne. Er det farligt at være så højt op for mig? Det er ikke farligt, du skal bare lige have hovedet med. Så lige husk at kigge, at du ikke står på en landing eller sådan noget. Okay. Hvis du står i vejen, så er det farligt, ikke? Altså, jeg er selv lidt nervøs for at komme så højt op. Ej, men hvis du følges med de to, så er det fint. Jeg går lige ned og kaster nogle håndtegn, og så ses vi nede på hoppet. Kan også bare lige lave en high five. Og så knuckles. Vi ses om lidt. Vi ses om lidt. Hey, vent på mig, Thomas! Vent nu for helvede! Jamen, velkommen til parken. Tak. Det er her, jeg gerne vil vise et par hop, hvis det er. Ja, det er super fedt, men hvor er det hop, du så skal tage? Det står du lige op af. Det er det store her. Jeg skal nok passe lidt på. Hvis I giver mig 2 minutter, så kan jeg vise det. Det er 2 meter højt, det er 2,5 meter højt. Ja, men det er mere, hvor langt man hopper egentlig. Er det ikke et mega dumt sted, vi står lige nu? I forhold til, at der... Jo. Jo, vi går ud til siden. Okay. Fordi hvis du falder ned... Jamen, det gør eller... Okay. Bare roligt, men I må godt stå herude. Fedt. Ses om lidt, ikke? Jo, fedt. Sindssygt. Jeg kan slet ikke forstå, at man tør. Jamen, altså, hvor langt den er fra der? Jeg tør ikke engang. Jeg tør ikke engang stå ned på ski herfra. Shit, hvor er det vildt. Oh. Hey, motherfucker. Han er 25, ikke? Jo. Og han har stået på ski, siden han var 5 år. Fem år? Ja. Så hvis jeg skal lære det,
han kan, så vil det sige, at jeg er 40 nu. Ja. Så er jeg 60, når jeg er lige så dygtig som ham. Så kan jeg stå baglæns på ski og lave sådan noget. Jeg tror ikke, det er noget med noget vis. Hey! Vil du have fået en ski, sådan en? En af de der pinde i røven? Op i røvhullet? Op med sne. Det er virkelig fedt, det der med, at man bliver sprøjtet til med spær. Fuck, det var vildt. Helt godt bustet. Så er der altså ikke længe, til vi er der. 4 km. Sidste destination? Ja. Er det Val d'Isère, der kommer der? Det er Val d'Isère, og der står også der på skiltet. Der er velkommen til Val d'Isère. Bienvenue af Val d'Isère. Goddag, Maler. Goddag, og velkommen til Val d'Isère. Og hej, tak for det. Godt at se jer. Jonas, Augusta, Augusta, Smilla og Willum. Hej med jer. Er I glade og klar til at tage på ski? Ja, det synes jeg. Det skulle da godt. Ja. Og jeg har hørt lidt, at Jonas skal på Piste på Dyn i gang i morgen. Ja, det er meget spændt. Det skal han lige. Ja, det bliver godt, tror jeg. Ja. Men så synes jeg, at vi skulle tage ud og stå lidt på ski også to. Så vi lige kan få varmet lidt op til morgen. Vi ses. Hygge jer. Hej. Hej, hej. Og os to, vi tager skiene på, og så dribler vi ned og tager den her stille og roligt op, og så kører over til den store gondol herovre. Vi skal op i terrænet. Okay, men du skal lige se, altså nu har jeg jo fået nogle skrækoplevelser undervejs. Lige præcis. Jeg vil meget, meget gerne starte stille og roligt. Vi starter her på det her stykke her. Okay, fedt. Det er på vej ned til dig. Hvis det går helt galt, så tager vi turen én gang til. Okay. Hvorfor hedder du egentlig maleren? Fordi jeg er malermester. Nå, jeg er derhjemme i Danmark. Okay. Så derfor hedder jeg maleren. Det er bare det, jeg hedder, jo. Okay. Og det er Maler-Ron. Ja, Maler-Ron. Der er mange malere, men der er kun én maler. Men hvis jeg nu skal spørge efter dig, ja, så råber jeg ikke, hey maleren, hvad så? Så siger du bare, hey maler. Hey maler. Okay. Lige præcis. Fedt. Sådan, super fedt. Jeg tager min ski på. Er du klar? Ja, jeg skal bare lige. Det er i orden. Hvad hedder det nu? Den her lift, Maler, den kører ikke så langt op, vel? Nej. Fordi jeg vil meget gerne starte sådan stille og roligt. Lige præcis. Kan jeg mærke. Det er det sådan et eksklusivt, altså det er lidt mere eksklusivt. Det synes jeg personligt. Val d'Isère er lidt mere eksklusivt, ja, end andre steder. Det er lidt dyrere end andre skisportsteder og leve og sådan nogle ting også. Ja. Altså en liter mælk koster meget. Ja. Jeg kan vildt godt lide pasta. Nå. Pasta, det er helt klart min yndlingsspis. Okay. Bonjour, mes amis. Så er vi i Safeland. Det var super fedt. Bare for mig lige at tage primært de mennesker, der er herinde, ikke? Jo. Kan ikke stå på ski. Nej. Der er lidt nybegyndere, der er sådan en grøn zone. Men vi stadig kommer op i bjerget, så vi ikke kører alle sammen dernede og leger. Så vi får lov til at se noget også. Ja, så vi føler, at vi er på skiferie, jo. Ja. Prøv at kopiere, hvad jeg laver. Jeg prøver at vise det godt, jeg kan. Ja. Så prøver du at kigge på mig og lave det samme. Det er den måde, man lærer mange gange mest smule af det. Godt. Kom. For ikke at falde, så skal vi faktisk læne os den vej, vi er bange for at falde. For hvis jeg står sådan, at jeg er bange for at falde ned, så står jeg med strækt ben. Jeg tror helt
bare kraft. Yes, for man strækker ben, og så har alt vægt lige herinde. Ja, det er det, jeg gør. Hvis jeg gør det på en stejl pist, så vil jeg rushe ned. Okay, Jonas. Så er dagen kommet, hvor vi skal på pist på dy. Ja. Den forsvundne pist. Ja. Bare vi ikke forsvinder i den, kan man sige. Det er jo det. Vi prøver at lade være. Ja. Men det er jo ikke normalt for en person, der ikke har stået mere på ski for dig. Nej. End at køre på det her. Men jeg synes, du skal have chancen for at opleve noget, bare ud over at stå på ski, men også opleve lidt naturen her. Så jeg synes bare, vi skulle stille og roligt køre ned, og når det bliver sådan, at vi ikke gider at køre, så går vi bare ned af naturen. Husk at nyde det, kigge omkring. Der er altså ikke mange, der oplever det her på en uges ferie, eller en uge på ski der. Nej. Så. Men jeg kører bare efter dig og det gør det samme, som du gør. Kender I ved, hvorfor en løve hedder en løve? Ved I det? Ja, det er vel noget med, at den er god til at løbe. Det er fordi, den kan løbe. Okay, så prøv at høre den her. Ja. Ved I så, hvorfor en tiger hedder en tiger? Fordi det er en dyr. Nej, fordi den kan løbe hurtigere. Ja, så er det, vi griner nu. Okay. Nå, men jeg tror bare... Ja, vi er klar. Ja, godt. Okay. Og Maler, så kan jeg jo sige, at når vi har taget den her tur gennem Bispe Dy... Det er en hård tur, jo. Det er en ret hård tur. Ja. Og jeg tror, vi får varme. Det tror jeg også. Så vil jeg gerne invitere på bordet. Det lyder lækkert. Så skal vi bare have den i... Som en gulerod. Som en gulerod. Ja, det er altid dejligt at have. At vi tager Bispe Dy, og så spiser vi en rigtig god frokost op på La Folie Douce. Det lyder som en rigtig god idé. Okay. Fedt. Jo, jeg sveder allerede. Så... Og nu kommer solen. Det kan ikke blive meget bedre. Nej. Timer til retlagt. Mega sejt derude. Fedt. Tak. Det synes jeg også. Det har mega sejt. Jeg har faktisk aldrig mødt nogen, der har stået på ski i en uge og har været igennem Bispe Dy. Nej. Nej, det kører, men jeg glæder mig til næste gang, hvor jeg bliver lidt bedre. Fordi ja. Det kan jeg godt forstå. Så det bliver lidt sjovere for dig. Klart. Hvad kalder vi den så næste gang? Nu er den ikke forsvundet. Så ved du, at den er der jo. Så hedder den Pist fundet. Pist væk. Ja. Nej. Ja, Pist væk. Pist væk. Nå ja. Jonas. Ja. Du klarede Bispe Dy. Ja, det var en dejlig tur. Og du skal fejle. Mm. Og det er jo kun os. Altså, vi er jo ikke de eneste to, der sidder ved bordet. Nej, der har faktisk været andre med os. Malerne med. Ja. Som fik dig ned gennem Bispe Dy. Mm. Og så har jeg faktisk inviteret filmholdet med os. Ja. Og det synes jeg faktisk, det har fortjent. Ja, det synes jeg også. Så skål. Skal vi skåle med alle sammen? Skål i rosé. Skål. Skål alle sammen. Tak for en dejlig omgang. Det var modigt gjort. Ja, det er modigt gjort. Og modigt gjort, Peter. Skal du på skiferie igen? Ja, det skal jeg. Og næste gang tager jeg nogle børn med, tror jeg. Mine egne børn, måske ikke dine. Og så har vi jo bestilt kun fransk mad. Mm-hmm. Så det er jo rosé og and. Ja. Lidt dejligt. Lidt duk. Ja. Og det smager mega godt. Og aloe, og det kører. Vi havde jo en plan hjemmefra, som var, at du skulle lære at stå på ski på en uge. Ja. Og når ugen var næsten slut, skulle du stå nede og Bispe Dy. Ja. Sammen med maleren. Mm. Det lykkedes jo faktisk. Ja. Skål. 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 Fedt. Og tak til alle sammen. Og jeg synes, det har været rigtig, rigtig fedt, at Jonas har oplevet Alperne for allerførste gang. Jonas har på en uge været i St. Anton. Ja.
Livigno, St. Moritz, Val Thorens og Val d'Isère. Det får sig ikke større. Nej, det får sig ikke større. Det ved du næste sikkert gang, ikke selv. Næste gang, der tror jeg bare, at jeg vælger at blive et sted endnu. Ja. Jeg kunne det. La la, la la, la, can't get you out of my head. Boy, you love me, he's all I think about. Vores sidste aften i aften, det ville vi godt i gang med. Jo, det er så sjovt at stå på ski. Er det sjovt at stå på ski? Ja, men også, man bliver altså også træt, synes jeg. På en restaurant, der hedder La Casserolle. Vi skal bare se, der er et bord hernede til os. Nej, vi skal længere frem i bussen. Hernede, hvor svarer. Hvor svarer. Du har jo aldrig smagt ostefondue. Det har jeg faktisk ikke. Nej, så det skal du smage i aften. Børnene får almindelig fondue, og de voksne får ostefondue. Trois fromages. Ja, fromage. Avec le pain et la charcuterie locale. With this one, charcuterie. Voilà. Yeah. Stick it in. Just stick it. Yeah. Yes. And I dip it in... No. No. Jeg tror, du skal gøre det mere. Okay. Oh, du skal have fat i bunden der. Alright, alright. Thank you. Hold da op. Thanks a lot. Very hot. Men altså, det er jo ikke, når man lige spiser på 5 minutter, det her. Man kommer til at sige det. Vi tager det stille og roligt. Merci. Beaucoup. Har I tjekket på det, børn? I kan bare spise nogle pomfritter. Må jeg godt spørge jer om noget? Ja, det er jeg. Hvad har været, hvad for et land kunne I allerbedst lide at være i Alperne? Østrig. Ja. Østrig? Skål. Ja. Hvad synes du? Jeg synes Italien. Jeg kan jo rigtig godt lide italiensk mad og pasta. Det kan også være, at jeg faktisk synes, at Val d'Isère, det har været rigtig godt. Altså, det har været en prøvelse uden lige. Og jeg har overvundet nogle grænser. Ja. Og det her mad, det kan man så heller ikke sige, altså, det smager virkelig væk. Det er jo tradition, at når det er sidste aften, så skal man have fondue. Ja. Jeg skal lige dyppe sådan en brød til her, tror jeg. Mm. Det har været sjovt at vise dig alperne. Det har også været, det har været en oplevelse. Ja. Og jeg har faktisk købt en gave til dig. Jeg købte en gave over i Livigno. I Italien, det er jo 12 fælde område. Ja. Og så tænkte jeg, at du har ikke noget ur. Nej. Så jeg ville simpelthen forære dig et ur. Så det har jeg lige her. Hvad så er det? Ja. Det er alt for meget, det er roligt. Ja, ja, men altså... Det er flot, ikke? Mega flot. Prøv det på. Ej, hvad er det? Det er løgn. Det er løgn. Ej, okay, nej, det er fint nok, Thomas, det er fint nok. Kan du tage det ind? Ja. Der sker ingenting. Der sker ikke noget ved det. Ja. Ej. Hvad er det nederen, det her?